Er det ikke nogen hemmelighed, at du godt vil smage den der og sagt, det kunne være rigtig fedt? Det kunne være rigtig fedt, ja. Så du har lokket lidt? Jeg har måske lagt sådan en lille grundpres. Det krassede lidt i næsen. Ja. Der er lige 2 år lidt. Wow, den er god, den her. Den er altså god fart på. Jeg ved ikke, fordi man kan ikke sidde stille. Nej. Fordi man har lyst til at kaste op. Ja. Ja. Det er en lille tegn på. Nu synes jeg... Ja. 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 Det er forfærdeligt. Ja. Min næse løber. Min krop er... Ja. Det er sidste gang. Et levende bevis på, at det er hårdt at være hele Danmarks bubber. Tak fordi I kiggede med. Ha' det godt så længe. Var det flot, min ven. Hvor er det væk? Den er min. Hvor langt det tager jeg? Nu begynder jeg at også godt. Wow! Den er min. Jeg skal ned og have noget luft. Ja.